Velkommen til video nummer 11 i kemi på C-niveau. I den her video der skal vi kigge på den levende type af kemi, og det betyder, at vi starter med at snakke om den organiske kemi. Så der skal vi snakke om forskellen på organisk og uorganisk kemi, og vi skal snakke om den stofklasse i organisk kemi, der hedder alkaner, hvor vi både kigger på nogle navngivning og hvordan man tegner dem. Så indtil videre der har vi snakket om kemi på den her måde, med at vi havde noget stof, som kunne opdeles i blandinger og rene stoffer. De rene stoffer kunne opdeles i forbindelser og grundstoffer, og forbindelserne var der så tre forskellige typer af. Molekylforbindelser, ionforbindelser og metalforbindelser. Og det, der gjorde dem forskellige, det var, hvad de bestod af, om det var metaller og metaller, eller metaller og ikke-metaller, og ikke-metaller og ikke-metaller. Men der findes en anden måde at dele kemien op på, nemlig i den uorganiske kemi og den organiske kemi. Og det, som laves opdelingen her, det er i den organiske kemi, der har man altså forbindelser, der indeholder karbon- og hydrogenbindinger, mens det har man ikke i uorganisk kemi. Og den her måde delt op på i organisk og uorganisk er en, der traditionelt har været inden for kemi, og det er derfor, vi stadigvæk har den dag. Hvis man kigger tilbage i tiden, så kom opdelingen sig af, at man inddelte stoffer efter, hvorfor nogle stoffer, der kom fra levende ting, altså f.eks. fra mennesker, fra dyr og fra planter, og hvilke stoffer, som kom fra døde ting. Der sten og luft og metaller. Og det var altså det, der sådan startede med, at man sagde, at man havde noget, der var organisk og noget, der var uorganisk. Men skildringen er jo ikke særlig klar, og så vi kommer længere frem i historien, der finder man så ud af, at der faktisk er karbon og hydrogen i langt de fleste stoffer, som man karakteriserer som levende før. Så derfor der ændrer man den her definition af organisk til at være alle de forbindelser, der altså indeholder en karbon-hydrogen-binding. Der er dog stadigvæk nogle forbindelser, som man kan sige af historiske grunde bliver kategoriseret anderledes. Et af de bedste eksempler på det, det kunne være urinstof, som er lige præcis hvad det lyder som, altså de stoffer der er i urin, og det kommer jo som bekendt ud af levende dyr og væsener. Og urinstof ser sådan her ud, så der kan man se, der har man karbon med en binding til nitrogen og dobbeltbinding til oxygen, altså ingen karbon-hydrogen-bindinger. Men det er sådan et stof, man kan diskutere, hvorfor en kategori skal det egentlig høre i. Langt de fleste forbindelser er ret nemme. Hvis man følger den her regel, så putter man dem i en kategori, enten organisk eller uorganisk. Og grunden til, at vi skal bruge lang tid på at snakke om organisk kemi, det er, at mere end 90% af alle de molekyler, vi har fundet i verden, de viser sig at være organiske. Og kernen i organisk kemi og grunden til, at man har så mange forbindelser i organisk kemi, af det koncept, at hvis man kigger på karbon, så kan man se, at karbon har plads til at lave fire enkeltbindinger. Vi ser på elektronprikformen her. Så det betyder, at karbon har meget nemt ved at lave bindinger f.eks. til hydrogen, som ser sådan her ud. Og her har vi altså et molekyle, der hedder metan, hvor vi kan se, at oktetreglen bliver opfyldt fra karbon. Der er 8 elektroner rundt om karbon. Og oktetreglen for hydrogen opfyldes også i og med, at der er 2 elektroner her. Så den er god, den her. Men det vi så også kan se, det er, at karbon har også den fantastiske evne, at den kan i stedet for bare at lave bindinger til hydrogen, så kan den lave det til for eksempel sig selv. Og det kan den sådan set fortsætte med. Så man kan se her, der kan man fortsætte, og man kunne forestille sig, at man egentlig kunne fortsætte så lang tid man ville. Og det er det, der er kernen i den organiske kemi, og hvorfor der er så mange forskellige stoffer, er, at når man kan lave de her kæder, så kan der man jo lave utrolig sådan forskellige kædelængder med en masse afgreninger. Man kan sige, at alle de steder her, hvor der ikke er karbon-karbon-bindinger, så hernede og heroppe, der vil man kunne sætte en masse forskellige andre atomer eller hele stofgrupper. Og så kan man få nogle molekyler, der har meget, meget forskellige egenskaber, og nogle, der er meget, meget store. Og den klasse, vi starter med at kigge på, det er dem, der kaldes for karbonhydriderne. Og man kan sige, strukturelt, så betyder den her ting i organisk kemi for karbon jo, at det virker lidt som, at karbon kan være sådan en slags skelet for alt den kemi, vi gerne vil lave. Man kan opbygge lange kæder, og så kan man sætte forskellige ting på. Hvis man bare sætter hydrogen på, så får man altså, man kan sige, de der hedder karbonhydrider. Og de er altså opbygget af karbon og hydrogen i sådan med x og y af dem her. Det kunne være alle mulige forskellige tal. Her er der et eksempel med 5 karboner, og så sidder der bare hydrogener alle de steder, hvor der, man kan sige, mangler noget for at oktetreglen går op. Og de her molekylforbindelser, de navngives altså, man kan sige traditionelt set, på en måde, hvor man vil sige, at der er et eller andet tal af karbon, altså det her X, og der vil være et eller andet tal af de her hydrogener, og derfor vil man kalde dem et eller andet tal karbon, et eller andet tal hydrid.
Så alle de her hedder carbon og hydrider, og derfor så kalder vi dem carbonhydrider. Den mest simple form for carbonhydrider, vi skal kigge på nu, det er den, der hedder alkanerne. Og alkanerne, det er dem, de carbonhydrider, hvor at der udelukkende er enkeltbindinger. Altså ingen dobbeltbindinger og ingen sådan andre atomgrupper, der sidder her på. Kun carbon og hydrogen og enkeltbindinger. Og de her alkaner, de navngives altså på en anden måde end det vi normalt har gjort ved molekyleforbindelser. De kan sådan set godt navngives som molekyleforbindelser, men man har fundet ud af, at det er måske lettere for dem her at lave et navngivningssystem, hvor man navngiver efter, hvor mange carbonatomer man har i sin kæde. Så for eksempel herover, der har vi et carbon, det kalder man for metan. Her har vi to carboner, det kalder man for etan. Og så kan man fortsætte propan, butan, og når man så kommer ned her til carbon nummer 5 og videre, så kan I se, så bliver navnene de bliver mindre om dem, som vi også brugte til den normale navngivning af molekylforbindelser. Så noget med penta, det er noget med 5 carboner, og hexa er noget med 6 carboner, og hepta er noget med 7. En anden ting, man også kan lægge mærke til, det er, at endelserne på alle de her forbindelser, den er ens, den er AN. Så det betyder, at alle alkaner, de får altså en endelse på AN. Men alkanerne kan ikke kun være lange, lange kæder, man kan også godt lave forgreninger på sine alkaner. Og hvis man laver en sådan forgrening, så gør man sådan så bare det, at når man navngiver, så navngiver man den længste kæde, man har først. Så det kunne være den her kæde, der er 7 carbonatomer her i. Og hvis man kan se herover, så kan I se, at 7, det var det der med hepta, så den skal altså hedde heptan. Og så navngiver man, man kan sige, den sidekæde, der sidder her på, efter hvor mange carbonatomer der er i den, der er 2. Og så kalder man det altså for en etyl i stedet for en etan. Så man kan sige, at sidegrupperne de får en endelse på YL. Og så sætter man lige et tal her for at vise, på hvilke carbonatom på hovedkæden her sidder den her etylgruppe. Og den sidder så på carbon nummer 1, 2, 3. Eller 1, 2, 3, 4, 5. Og så bruger man altså den regel, at man gerne vil have det mindste tal her. Så det her, det er 3 etylheptan. Når man så har flere sidekæder, for det kunne man jo også godt forestille sig, så kan vi lige prøve at se, hvad man så gør. Så her, der kan vi se, at vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonatomer i den længste kæde. Når vi går her og kigger, så kan vi se 6. Det er noget med hex, så det må være en hexan. Yes, hexan. Så har vi 2 sidegrupper her. Og her. Og der kan vi se, at den ene indeholder 2 carbonatomer, så det er en etylgruppe. Og den anden indeholder 1, så det er en metylgruppe. Og vi kan se, at etylgruppen sidder på carbon 1, 2, 3. Og at metylgruppen, den sidder så på carbon 1, 2, 3, 4, 5. Og her er det altså vigtigt, at man sådan tæller fra den samme retning. Men hvad hvis vi tæller fra den anden retning? Så kan vi jo se, så vil vi jo få, at metylgruppen sidder på nummer 2, og etylgruppen sidder på nummer 1, 2, 3, 4. Så når man kigger på at navngive det her molekyle, så skal man altså bruge den regel fra før også, at man gerne vil have så små tal som muligt herude foran. Så hvis man kigger her og lægger dem sammen, så kan man se, her er 3 og 5, det er 8, her er 4 og 2 og 6. Så det betyder altså, at her der vil man navngive med dette navn, som man vil altså tælle fra højre side herfra. Så det er ikke altid nok at bare tælle fra venstre, man er nødt til at undersøge, hvilken side man tæller fra, giver altså det laveste tal. Og endelig, så kan de her sidekæder jo også være ens, og der er så lidt den bonusregel, at hvis man har noget ens her, kan vi se, at vi har en med carbonatomer, 5 carbonatomer, det er altså en pentan, med 2 metylgrupper, så får man lidt den bonusregel, i stedet for bare at sige 2,3 metyl, så siger man også dimetyl. Og det, man kan sige, er samme måde at navngive, som vi kiggede på under molekyler, så di er, når man har 2, tri er, når man har 3, tetra når man har 4, og så videre og så videre. Og det er sådan set det, der er at sige om alkanerne. Alt det, der er blevet sagt om alkaner, vil vi bruge igen, når vi ser på alle de andre stofklasser, vi har her. Fordi når man kan navngive og opbygge alkaner, så kan man også lave hele grundstrukturen for alle de andre. Og resten, det er sådan set bare at fortælle noget om de særlige egenskaber, der findes for de andre stoffer.